Hvorfor så den her måde? Jamen, det er jo, at jeg ønsker, at I som studerende får en erfaring med at arbejde med digitale medier. For når I kommer ud i institutionerne, så er de digitale medier, og de er kommet for at blive. Og hvordan får vi så de her digitale medier til at understøtte vores krops? De udfoldelser, hvordan får vi til at understøtte vores bevægelsesniveau? Vi er hurtigt til at slå folk oven i hovedet med at sige, sidder for meget foran skærmen. Og der er nogen, der sidder meget foran skærmen, men hvordan får vi dem aktiveret? Kunne det her være en mulighed at få med til at arbejde med hjemmesider og lægge forskellige ting ind? I skal i hvert fald gøre det, og I skal udvikle jeres egen hjemmeside. Ligesom den her, selvfølgelig ikke en tro kopi af den her, og der vil være nogle opgaver undervejs. Så det overordnede formål er, at I vælger et tema, som I fordyber jer i gruppevis, og så at I lærer processer om jeres egen kropslige læring og udvikler fagligheder inden for det tema og kropslige færdigheder, men samtidig også, at I får en forståelse og en kunde om digitale medier, og hvordan man kan bruge det til at udtrykke sin kropslighed. Så det er sådan set formålet. Scroll videre på siden og finde ud af, hvad andre opgaver er under fanen, hvad skal I gøre? Eller den hedder bare, hvad skal I?